Så er VM-løbet i gang 2019. Rigtig god fornøjelse derude. Den officielle start er gået, og de første angrebsforsøg de kommer allerede helt fra start af. Ja, der er godt nok ikke. Der er ikke tid til at fortælle røverhistorier fra den italienske lejr. Og hvad for nogle lejre ellers. Altså, man møder holdkammerater, der lige har været over og kan fortælle om mekanikere og hvad det ellers har lavet, man har med Ruslandsholdet. Quintana selv. Altså, det er også... Og igen Roglic. Nej, var det vildt det der. Og Stibar. Stibar også. Stibar også. Og så Magnus Kort og Roglic lige efter. Altså, Stibar var jo sådan en af de der... Ikke... Jo, en lille outsider. Altså, en af dem, der var lidt under det store favoritfelt. Så var han nævnt der, hvor folk tænker, ah, måske kan han godt lave et eller andet. Er det lige derude forud? Okay, de har taget deres forholdsregler i hvert fald. Ja, prøv at se, han viser også. Det er altså højt vand, han viser der. Det er som en løs fisker, der har fanget en laks. Ja, men så er det blevet sådan en form for Iron Man, de er ude på nu. Nej, styrtstyr. Ja, se nu. Det har været så roligt i så lang tid, men første gang, de kommer ind på rundstrækken, så sker der styrt. Det er Greg van Avermaet, er det ikke? Nej, det er Philip Gilbert. Ja. Det er Philip Gilbert, der sidder nede. Remco, han står. Remco Evenepoel står og venter på ham. Og det er som om, hver gang vi bringer nogle interviews, så sker der noget dramatisk. Nu kan vi se, at Rohan Dennis er stået af. Jeg tror ikke, det er dramatisk i hans verden. Jeg tror, den er fuldstændig planlagt. Ja, han får lige forklaret hotellet. Og her står Kasper Philip Pedersen udgået. Jeg er sammen og snakker lige med lægen. Lars Lage, der står der med brænderne. Altså, det er ligesom, når du står nede i fitnesscenter. Lige tager en ekstra indånding, inden du lige skal squatte eller et eller andet. Så spænder du også skoene for lige at tage den der, i stedet for at tage en indånding. Har de røget lille øje? Det var Albertini. Prøv at se, hvor glat det er. Og det er fuglesang. Øj, det var de heldige danskerne, de ikke var med der. Nu? Fordi han sad forrest, da han klippede derfra. Han, og det er, fordi han er angrebet. Han er angrebet. Sådan. Mads P. har angrebet så, med under 50 km til mål. Mark Tønnesen går efter ham. Og det her, det er perfekt, fordi så fører hollænderne jo ikke. Der kommer han, der kører dem alle sammen. Ud af folkemængden, på vej til at hente de to forreste nu, Lawson Craddock og Stefan Kung. Han kører alene op, Mads Pedersen, med under 50 km til mål. Er der en dansker, der har grebet ud efter medaljerne til dette års VM? De kører frem. Ja, det er altså desværre modvindstykke, de sidder på lige nu. Snart drænger de til højre, så er der medvind, og det går lidt nedad mod bakken. Og det er på det her stykke, Mads P., han virkelig lige markerer føringen, ikke mere end det. Et episk VM, der er i gang i øjeblikket. Altså lige så langt nede vi var, dengang der ikke var tv-billeder. Lige så meget vi er oppe at køre nu. 23-årig Mads Pedersen, det er den her situation, han har drømt om, dengang han i lejre begyndte at cykle og sidde i finalen ved et VM. Nu sidder han der. De sidder alle sammen og kigger på hinanden. Nu kører Moscon, tror jeg. Alt hvad han kan i hvert fald. Der sidder tre mand her, der er fuldstændig ude på pumper. Det er Mads Pedersen også ved at blive sat nu. Kom så, Mads. Kom nu, Mads Pedersen. Sid nu med, Trentin. Jamen, han skal nok komme. Han skulle bare vide, at Stefan Kung, han også ligner en, der er fuldstændig færdig. Sagan har angrebet ned bagfra. Og Valgren går med. Ja. Valgren går med, det må han jo gerne. Ja, selvfølgelig må han. Sådan, Michael Valgren. Sidste kilometer. Mads Pedersen kører for at blive verdensmester. Man kører roligt. Han har taget afstand nu, Køben, prøv at se. Det var også hernede i Kron, han prøvede at køre. Ja. Han prøver nu, Kung, tror jeg. Mads Pedersen fra front. Trentin kigger sig bagud på Kung. Hvem skal åbne det her? Og hvem skal være verdensmester 2019 og få lov til at tage regnbuetrøjen over hovedet om et øjeblik? 500 meter til mål. Trentin rejser sig op. Mads Pedersen rejser sig op. De står alle sammen op. Det er det, de har drømt om. Lige siden de begyndte at cykle, de tre her. Hvad er i finalen til VM? Sidste par hundrede meter. Pedersen foran Trentin, foran Kung. Det er ham, der åbner Trentin, den. Trentin åbner den nu. Trentin, Mads Pedersen går med.
Matteo Trentin fra front. Mads Pedersen kommer ud til venstre. Mads Pedersen kører for at blive verdensmester. Mads Pedersen! Ja, han gør det! Han vinder! Mads Pedersen! 23 år fra Lejre bliver verdensmester! Nej, var det sindssygt. Mads for helvede. For første gang nogensinde er der en dansker hos herrerne, der bliver verdensmester. Ej, hvor er det vildt. Det er for sindssygt, det der. Vi lader billederne tale. Matteo Trentin vinder sølv. Og her kommer Valgren. Nummer 5. Går det op for ham her? Ja, det gør så, at det går op for Valgren her. Den er god nok. Din landsmand har vundet. Din gode ven Mads Pedersen er verdensmester. Det er historiske billeder. Så kommer Jakob der. Altså, skal vi få tre mand i top 10? Verdensmester, tre mand i top 10, ligner det. Ja, han er ikke den bedste afslutter fuldsang. Det er ligegyldigt. Hold nu. Vi har svært ved at finde ordene herinde. Det er historisk. Mads Pedersen er verdensmester.